dårlig morgen. Ej, hvor ser mit hår altså bare godt ud. Hvor er det irriterende, jeg kan aldrig få det til at blive grimt. Altså helt ærligt. Ej, hvordan har du fået så grimt hår? Altså helt ærligt. Jo. Det var altid flot. Lige meget hvad jeg gør ved det selv. Lige når jeg er vågnet. Det er altid flot. Altså prøv en gang, og lad være med at komme med mig, så skal du se. Okay. Kom her, og lad være med at se. Er du også træt af altid at vågne op med meget smukt hår? Kan du bare aldrig nogensinde få dit hår til at se meget godt? Så burde du nok ikke bruge Vitals meget gamle shampoo. Den gør alt andet end at få dit hår til at se smukt ud. Den dækker ikke grå hår, for tværtimod kommer det til at se sådan her ud. Så nu ved du, hvad du ikke må gøre. Køb! Hvor er det bare forfærdeligt! Ej, hvor er det bare grimt! Ej, det er bare din skyld! Hvor hader jeg dig bare, men helt ærligt! Tusind tak. Det var så meget. Gammel El Vital shampoo, det dyreste, der findes på markedet, kan nu ikke købes hos førende supermarkeder.